Ja. Skal du ikke lægge noget i? Jeg tager dig et. Kærligt i hånden. En ditte møller, simpelthen. Ja, det er jo. Det er onsdag aften, og jeg står her ved hovedindgangen, hvor folk får udleveret deres festivalarmbånd til dette års Ringsted Festival. Og jeg står her sammen med nogle unge mennesker. Vi glæder os til en rigtig god festival. Festival. Ja. Det gik godt. Hvad ser I mest frem til? Royal. Jeg er Royal Export helt sikkert, men også hele campstemningen, der er der noget. Der er rigtig god stemning dernede, og allerede nu kan man mærke, at der er god stemning her dagen før, at det hele startede. Hvordan kan det være, at I bor i camp, når I selv bor i Ringsted? Jamen, det er selvfølgelig for det gode stemning og hyggen og alt sådan noget. Der er et helt andet fællesskab noget på camp, men der er andre steder. Og så er der heller ikke plads i vores hus. Der er ikke plads i vores baghave. Vores forældre er ikke glade for det. Camp, baby. Nej, ja. Der er ikke plads. Vi har sådan en kæmpe telt. Ja. Og vi sviner alt for meget til det. Ja. Har I været på Ringsted Festival før? Jeg har ikke, men jeg ved, de andre de har. Vi har været der de seneste 4 år sammen på campen. Ja. Siden vi var 4 år yngre, end vi er nu. Jeg tror, det er 12 år. Vi skal have lasagne og salat. I står her og er på vej til at få armbånd. Er I familie? Ja, vi er far og søn, der skal ned og armbånd på nu her, så det er vi, ja. Hvad med resten af familien? Skal de ikke med? De kommer i morgen, de er ferie, så de venter til i morgen tidlig, og så må vi slæbe nu her. Så jeps. Ja, det er godt. Hvad ser I mest frem til? Ja, jeg ser mest frem til D&D, tror jeg, og Kings of Rock. Det glæder jeg mig til. Ja, og musikken og gå rundt med vennerne. Så lykkes det. Så lykkes det. Ja.